Min jobfunktion her i NDI-gruppen, det er administrerende direktør hos Tire Trust, som er et dækhotel for autobranchen. Min udvikling i NDI-gruppen har været sådan, at jeg startede min karriere for 20 år siden som mekanikerlærling i Skjern, og har herefter haft en række lederjobs som værkfører og som afdelingsleder, hvorefter jeg blev driftschef i Superdæk-kæden, for efterfølgende at blive administrerende direktør hos Tire Trust. Jeg startede i Jylland og flyttede med kærligheden til Sjælland, og det tog en opringning til min daværende leder, og 30 minutter efter havde jeg fået en ny stilling på Sjælland. Så der er store muligheder, hvis man gerne vil flytte rundt. For mig har de forskellige jobs, jeg har haft her i NDI Group, været utrolig spændende, fordi jeg hele tiden har kunne udvikle mig. Jeg har kunnet komme til en ny funktion, når jeg synes, jeg havde leveret det, jeg kunne i den funktion, jeg var i, og så stadigvæk være en del af virksomheden. Jeg ser leder- og karrieremulighederne i NDI Group som værende rigtig gode. Der er en bred palette af mulige jobs, og det er sådan i koncernen, at hvis man har viljen, og man kan tillade sig evnerne, jamen så får du også chancen for at blive til det, du gerne vil. Det job, jeg har nu ved Tire Trust, kombineret med mit privatliv, der er der plads til både at have en familie og have nogle fritidsaktiviteter. Min fritidsinteresse, det er at gå på jagt samt og campere med min familie, fordi det er et sted, hvor jeg finder ro, og hvor jeg kan komme helt ned i gear efter en travl hverdag. Selvom jeg i dag er administrerende direktør hos Tire Trust, så er der rig mulighed for både her og i organisationen at fortsætte med at udvikle mig.